jeg kan mærke, at jeg er ked af det. Jeg bliver bange for at miste dig. Min veninde er meget syg og har ikke lang tid tilbage. Det er et spørgsmål om uger, før kroppen giver op. Jeg har det dilemma. Jeg skal ud og rejse i tre måneder. Jeg er meget i tvivl, om jeg skal tage afsted eller ikke tage afsted. Da jeg var syg, så oplevede jeg meget, at andre tog sig sammen, når de var sammen med mig. Og når nogen så mig, at jeg var mega skaldet, ligesom da vi mødte hinanden med igen. Ja. Du blev meget rørt. Ja, og så undskyldte du faktisk. Så du, ej undskyld, nu begynder jeg at græde. bare sådan, prøv at høre du må mega gerne græde. Jeg trænger faktisk også til at se, at de andre har følelser omkring mig. Så det der med, at man skal være stærk for nogen, der er syge, det synes jeg er sindssygt øh, misforstået. Man har faktisk brug for, at andre også viser følelser, viser, at de er kede af, at man er syg, og at de er bange for at miste en. Man har faktisk også brug for nogen, der siger, ej, jeg synes, det er vildt hårdt at se dig sådan her. Jeg kan mærke, at jeg er ked af det, jeg bliver bange for at miste dig. Altså. Ja, der er nogle øjeblikke i livet, hvor vi, altså, hvor vi bliver til den, vi ønsker at være, og de øjeblikke skal vi gribe, og det her, det er sådan et øjeblik for Sara. Hun skal nok komme på den rejse, men hun kommer også på en rejse ind i, hvad livet er for en størrelse ved at være der for hendes veninde i de her, i de her uger.